Cirka 40% af den mængde husdyrgødning, der produceres årligt, den tildeles til vores sæd, som f.eks. vorebyg, som vi skal have på den her mark. I de sidste 20-25 år, der har man anvendt nedfældning som metode til at udbringe husdyrgødningen. Det giver den laveste ammoniakfordampning, og så giver det også den højeste gødningseffekt af gyllen, som man tildeler i forhold til slangeudlægning. Studier har dog vist, at nedfældning af gylle det øger dannelsen af lattergas. Og derfor undersøger vi i et projekt støttet af Planteafgiftsfonden, om vi kan mindske udledning af lattergas fra vorebyg, som gødses med gylle, uden at ammoniakfordampning den også øges. Det gør vi ved at nedfælde gyllen på en anden måde. Vi kigger på sortjordsnedfældning versus nedfældning via en gåsefodstand, hvor vi lægger gyllen i et bredere bånd. Så kigger vi på effekten af at pløje før eller efter, at vi nedfælder gylle. Men hvorfor er det egentlig nedfældning? Det er et problem rent klimamæssigt. Jamen det er det, fordi at når vi nedfælder, så lægger vi gyllen i sådan en koncentreret gyllestreng. Og så er der en meget tæt kobling mellem nitrifikationen og denitrifikationen. Nitrifikationen den sker sådan i overfladen af gyllen, hvor at vi har ilt til stede. Der kan ammonium fra gyllen omdannes til nitrat. Og når nitraten så er til stede, så diffunderer den ind i den iltfrie zone af gyllen, hvor den så kan omdannes til lattergas. Når vi så forsøger at gøre noget andet ved nedfælden, altså det her med, at vi bruger en gåsefodstand, som ligger gyllen i et meget bredere bånd, jamen så får vi et større overfladeareal af gyllen, og så mindsker vi altså den her iltfri zone, som kan danne den der lattergas. Det er i hvert fald teorien.